Lærer? Hallo? Lærer? Det er Bjarne, der kalder. Hallo, lærer? Er der nogen kontakt? Hallo? Hallo? Jeg skal tale med dig. Hvad? Hvad er der? Skal vi snakke sammen nu? Jamen det mener jeg da ikke, vi havde nogen aftale om. Aftalt? Jeg bestemmer, hvad vi har aftalt. Ja, det har jeg så ligesom forstået. Men hvad er det så, du vil? Hey, lærer. Du ser sur ud. Afbrød jeg dig i noget? Nej, men jeg troede bare ikke, vi var i dialog. Dialog? Monolog. Bare det er mig, der bestemmer. Meget morsomt. Er det så det, du kalder den danske model? Hey, lærer. Hvad? Hey, lærer. Bliver du bange nu? Stop. Stop så. Ej, nu er du lidt barnlig, synes jeg. Stop det der. Hold så op. Jeg bliver faktisk bange. Så hvis du lige kunne tie stille lidt, så jeg kunne forklare dig det. Hvis vi først mister retten til fælles aftaler, hvem er så de næste? Pædagogerne. Hey, lærer. Hallo. Nu kommer sparekniven. Så kan du mærke sparekniven. Nå, det var lærerne. Hvad skal jeg så finde på? Hey, pædagog! Nej.